Der bliver travlhed på Søby Værft på Ærø det næste års tid. Værftet har netop landet en stor ordre på nybygning af 3 stern trawlers til 3 norske redere. I forvejen har værftet bygningen af 2 færger i ordrebogen, henholdsvis den kommende ærøske elfærge og en hybridfærge til Thyborøn Agger overfarten. Og sammen med værftets øvrige aktiviteter på reparation, vedligeholdelse og rejsearbejde, så vidner de kommende nybygninger om, at branchen er ved at finde et stabilt leje i kølvandet på finanskrisen i slutningen af nullerne, siger direktør for Søby Værft Roar Falkenberg. Og det betyder, at de medarbejdere, vi ansætter her i forbindelse med de 2 nybygninger, vi har i gang, at de kan se frem mod varigt arbejde. Ikke også? Og det er jo meget vigtigt for os, at vi kan sikre de arbejdspladser, vi har på Ærø og på værftet. Lyder det fra værftsdirektøren. De 2 nybyggede færger skal leveres i første kvartal 2018, mens de 3 trawlers skal leveres i tredje kvartal 2018. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.